Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny video. Det er RZK.dk, og i dag der skal vi køre en tur på den her motorcykel. Og jeg tænker bare, at vi skal snakke lidt om, hvorfor det var, at jeg stoppede med at lave YouTube, og så lige kaste lidt op, så I lige ved, hvad jeg har lavet i mellemtiden og så videre. Der er jo gået nogle år, så jeg tænker bare, at vi kører en tur. Og det her det er min nye motard. Det er en gas 4,5'er. Det er sådan en rimelig simpel byg. Der er fælde på, forbrems på, affjedring og sådan lidt. Men jeg tænker bare lige, vi kører en tur, og så ser vi på det. Og I må altså lige bære over med mig, hvis jeg har lidt svært ved at finde ud af udstyr og redigeringsprogram og sådan noget. Men jeg håber, lyd og kamera, det er nogenlunde okay. Men sidst jeg har uploadet, det må være 2023. Så det er nok 3 år siden eller sådan noget. Og det var nok lige da jeg byggede min KTM-motor. Så det var da jeg kom på 4,5 for første gang. Og kort fortalt det der skete, det var at vi tog til Stockholm, og jeg havde filmet en masse. Og jeg var sådan set klar til at lave noget video. Så skete der så det, at jeg fik alle mine kameraer stjålet. Ja, så har jeg sådan set ikke rigtig givet at komme i gang igen. Så har jeg lavet alt muligt andet. Og jeg er så blevet rigtig glad for at køre stunt siden dengang. Eller endnu mere glad. Så jeg har brugt rigtig mange weekender i udlandet. Her i dag der er vi i Sverige, i Malmø, og kører. Så det er bare pisse sjovt. Så nu er vi lige i dag her, der er vi i Malmø og kører. Til jer der ikke ved, hvad stuntkørsel er, så er det noget med at køre på baghjul og forhjul og drift og alt sådan noget. Der kan man se lidt mere på min Instagram. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget man må lægge på YouTube her, men det her, det er ordnet forhold, eller hvad man kan sige, ikke? Industri, hvor vi ligger hernede, så der er ikke noget farligt i det, bare lige til YouTube. Så nu kan jeg jo lige prøve lige at vise jer, hvad det er for noget. Det er lidt begrænset, hvad jeg lige kan vise jer på den her, nu når jeg ikke har så meget udstyr på den endnu. Men lidt kan jeg vise jer, så I ved lidt, hvad det drejer sig om. Så nu prøver vi lige at trække på baghjul her. Og så kan man jo lave sådan noget som for eksempel, man kan jo køre uden hænder for eksempel, ikke? Og så kan man, nu har vi lidt plads her, så kan man for eksempel drift. Og så kan man køre ud af den, og så op og stå her. Det er jo så for eksempel noget af det man kan. Og så har jeg været ved at øve lidt at køre på forhjul også. Jeg skal lige have lidt varme i det dæk her. Så tror jeg, vi prøver. Den gik sgu lidt til siden der. Og der er lige et brønddæksel. Det er ikke den bedste vej, den her. Det blæser godt nok også meget, men jeg synes lige, vi skal prøve at få en god en. Så tænker jeg, vi tager den her. Og så giver vi den bare god fart. Vi kan godt lidt længere. Så det var så en vending på 180 grader der. Nu kommer der vist en bagved her. Så prøver vi lige igen. Og så laver vi lige et sidste. Ja, jeg kan også lave cirkler, men nu laver vi lige et andet trick her. Så kan I se, så står jeg her. Og så op på baghjul, og så tilbage. Lidt gas måske. Uden hænder. Nå, men tilbage til det der. Jeg fik min kamera stjålet, så gav jeg lidt op på det. Og så blev jeg selvstændig. Og det tager godt nok meget tid. Så det kender I sikkert selv. Så bliver man lidt voksen, så kommer der lidt andre prioriteter. Det er jo lang tid siden jeg har lavet det, der var jeg jo teenager.
Men vi er jo nærmest vokset lidt op sammen, mange af os, fordi at der er så mange af jer, der har fulgt med i mange år, og mange jeg har kørt rideouts med og alt sådan noget. Så det ville være sjovt, hvis I lige skriver i kommentarfeltet, hvad I egentlig har lavet siden dengang. Sådan at vi lige kan kaste lidt op med hinanden. Og i øvrigt også til både nye og gamle på den her kanal her. I må meget gerne lige subscribe, så kan I følge med i hvad der sker fremadrettet. Fordi at jeg tænker, at kanalen nok er ret død siden dengang. Så det er måske meget godt lige at prøve at få lidt gang i den igen. Og så må I jo skrive, om I helst vil have nogle videoer med normal kørsel, eller om det er, eller om I synes sådan noget her var sjovt. Det kan jeg jo ikke vide, hvad I synes om det her. Nogen synes måske det er lidt voldsomt, andre synes det er sjovt. Men jeg vil i hvert fald godt lave noget mere af den slags her. I og med at det jo er det jeg laver meget af nu. Den var okay. Jeg gad egentlig også godt at vide, altså sådan, hvilken vej er folk gået på? Altså, kører folk motorcykel og biler nu, eller er det nogle helt andre ting, folk går op i? Altså sådan, hvad er der blevet af folk? Altså, der er godt nok, ja, sket meget siden dengang, jo. I hvert fald i mit liv, kan man sige. Der er godt nok sket meget. Jeg skal godt nok også lige vende mig til at snakke til kamera igen. Det er godt nok lang tid siden. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt ude af, af rutine. Og så prøver vi lige at vende her. Og så er jeg i gang med at lære at redigere og filme og alt det der igen. Og der tager jeg så meget gerne rådgivning. Jeg tror, det der ender med at ske, det er, at jeg købte et DJI Action 6 et eller andet med noget mikrofon til. Jeg tror, det hed DJI Mic 3. Og det plejede at være GoPro dengang. Jeg lavede mange videoer med sådan en kæmpe adapter og alt muligt, som bare var vildt besværligt. Så det virker til, at det skulle være nemmere nu. Og måske bedre kvalitet. Det håber jeg i hvert fald. Og så har jeg købt en MacBook i stedet for Windows. Det er åbenbart også bare the shit nu. Så det skal jeg også lige lære at bruge. Og så plejede jeg at bruge Sony Vegas. Og nu i stedet for Sony Vegas, så bliver det jo så DaVinci, jeg skal prøve at bruge. Det kan godt være, at det lige tager lidt tid lige at vende sig til. Så det bliver nok lidt simpel redigering og dårlig color grading og alting, men jeg vil gerne lære det. Så jeg tager meget gerne rådgivning. Der er nok mange, der ved noget mere, end jeg gør nu. Altså, jeg føler mig som om, at jeg er lidt for gammel til det her-agtigt. Fordi at jeg har været ude af det der game så lang tid. Altså, jeg aner ikke, hvad jeg laver. Men heldigvis, så kan jeg er blevet sådan rimelig god til at køre. Så det kan være, at det ligesom kan trække videoerne lidt op. Så det håber jeg da i hvert fald. Og ellers så kan det være, at nogle af de drenge der, de kan lave noget fedt. Vi har en her, vi lige kan prøve at følge efter. En 125 totakter. Y-sætter. Det er bare, en crosser. Nå, det vil han ikke. Det kan være, at jeg lige skal prøve at få nogle andre vinkler på det her. Det kunne måske egentlig være meget sjovt. Jeg ved ikke helt endnu, om jeg kan finde ud af egentlig at sætte det op, sådan at lyden passer til, men det er da et forsøg værd. Så prøver vi lige at lave lidt her. Ja, vi skal starte med at køre på forhjul. Og det kalder man så
stoppe af dem, der kører sådan noget her. Kører man bare lige op på forhjulet der. Så prøver vi lige at se, om vi kan rulle en god en her. Den vejen, den hælder altså også lidt, og der er også noget vind. Det er dårlige undskyldninger, men det er også lidt rigtigt. Og så prøver vi lige at lave en brænder her. Så starter vi i 3. gear. 4. Og afsted. Og så op på baghjul. Woohoo! Den tror jeg til gengæld var rigtig fed, den der. Så fik vi lige lidt. Så prøver vi lige at drift her. Og så drifter vi ud. Op på baghjul og ud. Det plejer at se meget godt ud på kamera, når man gør det der. Så har jeg da en idé om noget af det. Så det er min nye hobby. Ja, jeg lige skal prøve noget her. Nej. Vi skal prøve at få ham til at give os en high five. Så skal man trække koblingen her, og så bare trille. Og så kan man lige give en high five. Det prøver vi lige. Det er et meget sjovt trick. You understand? Yes. Han laver jo også YouTube. Hvis I går ind og søger på we_rides, så kan I finde ham. Nu skal I bare se, så laver vi en ordentlig high five her. Sådan der. Og så kører vi lidt rundt. Den gik ikke. Nå, jamen så fik vi lidt video der. Så fik vi lige lavet en lille smule videoer der. Så det håber jeg, det bliver fedt. Og jeg fik lige snakket med WeRides. Vi snakkede lige om, at jeg er vildt irriteret over sådan, jeg kommer tilbage til det her. Og alt er bare ændret. Altså kamera og redigering og sådan noget. Altså man føler sig virkelig sådan, du ved, som om at man er blevet gammel og løbet, det er bare køretagtigt. Og så det samme ligesom hvis det skal være noget I kan relatere til. Nu når man sådan er blevet lidt ældre, lad os nu sige at man spillede Counter-Strike som 15-årig eller 12-årig eller whatever. Jeg tror jeg spillede fra 12 og så opad. Hvis jeg går ind og spiller Counter-Strike nu, min computer den crasher. Jeg er dårlig. Nej, jeg er meget dårlig, mener jeg. Og altså det... Oj. Den rykker sig. Hvad sker der? Nå, men man er virkelig dårlig. Og sådan de der børn der, de er bare vildt gode. Og det føles ikke særlig godt. Så man skal lige ind i det igen. Men nu har jeg jo købt noget ordentligt udstyr. Og så håber jeg, at jeg adresserer med, at I har været med siden dengang, så I måske er omkring min alder. Jeg er 23, hvis I ikke vidste det. Det ville være så fedt, fordi så kan I relatere lidt til det der, så jeg ikke er alene om det. At der er nogle ting, hvor det bare er svært at komme ind i igen. Altså, jeg kan simpelthen ikke være alene om det der. Det kan jeg bare ikke forestille mig. Så ja, men den her video, den bliver lidt rodet. Det må jeg undskylde, men nu skal jeg lige lære programmet. Og så snart, at jeg begynder at fatte det her igen, og jeg ikke er så dårlig til det, til at finde ud af det her, så vil jeg meget gerne have nogle videoforslag, så jeg kan tage noget inspiration, så jeg ved også, hvad I kunne tænke jer at se. Så kan jeg prøve at lave noget af det. Så snart jeg lige begynder bare at fatte lidt. Men skriv i kommentarsporet, hvad vil I gerne se? Jeg er meget åben for at lave noget forskelligt. Sådan der.
Og jeg elsker bare motoren. Men jeg har faktisk, det kunne være, at jeg også lige skulle lave en opdatering på, hvilke cykler jeg har. Det er måske også meget sjovt for jer lige at høre. Jeg har den her, og så har jeg solgt en KTM for nylig. Og så har jeg 3 Kawasaki Ninja cykler. Den ene primært til reservedel, den anden til at kunne køre straightliner, altså køre lige ud og lave tricks, og så bygget fuld stunt. Og så har jeg en nyere, jeg også kan vise jer, en fra 2020, de andre er fra 2003 eller 4. Så det er sådan en ny generation, eller nyere. Rigtig sjovt til cirkler og sådan noget. Og så er det bare, ja, ikke så smadret. Ikke tabt helt så mange gange endnu. Så det er mega fedt. Det kan være, at jeg skal lave nogle videoer med det. Og så har jeg også noget bil, der måske kunne være sjovt at lave noget video med. Ja. Og så varevognene, det har jeg også et par stykker af, men det er jo nok ikke det aller sjoveste. Men ja, det kan være, at jeg bygger noget, der er lidt sjovere til næste år. Nogle af de andre, de har nogle ret fede varevogne faktisk. Det kunne måske være meget sjovt at kigge ind i. Så prøver vi lige at rulle igennem her. Ui, bumpy. Ja. Nå ja, og i øvrigt, jeg har vendt det der sædebetræk forkert. Det må jeg ikke sige til nogen, for jeg er rigtig flov over det. Jeg var lidt træt den dag, og det er sådan nogle universal nogen. Så jeg kom lige så dumme mig. Men det må lige være vores hemmelighed, fordi ja, det var godt nok lidt flovt. Og jeg gjorde det selvfølgelig dagen før vi skulle til sådan en kæmpe ride-out, hvor der bare kommer alle jeg kender herude. Og mange jeg ikke kender, og alle de ser det bare som det første. Altså det skulle vi vende den anden vej. Det var godt nok pinligt. Det må have været den eneste i hele verden, der har gjort. Men jeg er selvfølgelig også den eneste, der kører meget på forhjul herude. Så må ikke, at det var fordi, at jeg skulle sidde her. Og så havde jeg brug for de der her. Det er jeg ret sikker på. Jeg tror, der er en, der er væltet. Det var bare, det er fordi, at hans sædebetræk, det vendte den rigtige vej. Det skal man altså lade være med. Oj. Er det okay? Okay. Det stykke, det manglede jeg, da jeg købte den. Ja, det har jeg også prøvet for, det der. Det er fint nok. Nå, det måste også sige. Du er flot! Ja, dem har jeg nok ødelagt 10 af dem der. Er den klar igen, Simon? Men hvis den der bagskærm, den bare hænger og dingler, så er det måske nemmere at scrape. Ja. Men jeg tror, jeg vil runde den her video af, så jeg kan komme tilbage til lige at øve lidt. Lige vende mig lidt til den her cykel. Det er kun... Ja, jeg tror det er anden weekend, jeg kører lidt på den. Så det tager lige lidt tilvænning. Men ja, jeg håber, at I nød videoen. Og så... Ja, så snart at jeg får rigtig styr på det her, så kommer der forhåbentlig lidt video regelmæssigt. Nu er der jo mange, der har spurgt om hvornår der kommer video igen. Og det gør der forhåbentlig nu. Det er da i hvert fald planen. Så tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I kunne lide videoen. Og jamen, så ses vi bare i næste video. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses alle sammen.